Er du træt og blev bagtalt og talt løgne om, så lyt med her. Profeten Mohammed, fred være med ham, følte sig urolig på grund af folks ord. Der blev åbenbart et vers om ham, der siger meningsmæssigt, og vi ved bestemt, at dit hjerte er bekymret over, hvad det siger. Han blev såret og sårende over og dårligt tale. Fred være med ham, og han var en profet. Så hvad med os andre almindelige mennesker? Tro mig, det vil sige ting om dig, som ikke er sande. Profeten Mohammed, fred være med ham, blev kaldt for en troldmand og en løgner, og profeten Josef, fred være med ham, han blev anklaget for tyveri, og Jomfru Maria den Rene blev anklaget for utroskab. Så hold denne sandhed for øje. Der er ingen vej til at underslippe folks ord, uanset hvor retfærdig du er. Moses, fred være med ham, glædede til sin herre og sagde, Åh min herre, stop folks tunger fra mig. Allah svarede, Åh Moses, det er noget, jeg ikke engang har bestemt for mig selv. Skal jeg gøre det for dig? Forestil dig, at de sagde endda om skaberen Allah, at han havde en søn og en ledsager. Forventer du at være sikker fra folks ord?